Okay, today I'm going to show you how to build this electric bike. Okay, det du skal bruge er en boremaskine, 4 strips, en træpind og en træplade, en ledningssamler og en lang skrue. Det første du skal gøre er at tage pedalerne og støttefoden af. Og så skal du file den her, hvor pedalen sad på, så boremaskinen kan sidde på. Så skal du file den rundt, sådan ja, lidt tyndere. Okay, så tager du boremaskinen og borer et hul igennem den her pind her. Så tager du skruen og tager igennem her, hvor støttefoden sad, og så skal træpinden bare på. Okay, så tager du og borer et lille hul i den her plade her. Og det her bord, det må altså ikke være tykkere end det sorte her, men det skal lige være lidt tykkere end det her. Okay, så tager du boremaskinen og sætter på her, hvor pedalen sidder. Og så tager du pladen her, hvor det lille hul er i. Det skal så vende ud af mod boremaskinen. Okay, så tager du håndbremsekablet og stikker ned i hullet her. Og den skal rundt om boremaskinen. Okay, så tager du ledningssamleren og sætter på lige her. Okay, så kan du egentlig bare bruge håndbremsen her til at give gas med, så skal vi lige prøve det. Oh my god. What? Thanks for watching. Please subscribe to our YouTube channel to see more awesome videos.